Altså det, jeg kan ikke lade være med at tænke på, når du går du i gym, og du har en masse ting kørende for dig og sådan noget. Hvis det er op til dig, hvordan ser din fremtid så ud? Det ved jeg sgu ikke. Du ved ikke, om du... Jeg tager det en dag i gang. Hvis jeg lige må sige noget, så havde jeg også snakket med Carina, fælles bekendtskab med mig og Jacob. Og jeg skrev til hende, fordi at vi ville gerne have en ungdomspolitiker med i et program. Ja. Og så skrev jeg til hende, prøv at høre, Carina, jeg ved, du kender mange inde i branchen, og sådan ting, og jeg har brug for en, som du tror er en stor kanon. Og så havde vi mange snakker, mange forskellige, men vi endte alligevel på dig. Fordi det følte mig, at Carina var den bedste kandidat. Fedt. Så og hun synes du er en stor kanon. Og tak, så, når hun synes det, så synes jeg det automatisk også. Og det lyder også som om, at du er en stor kanon med alle ting, du har gang i. Ja, og hun skrev til mig, nu citerer jeg bare sådan, nogen, jeg husker det. Ja. Hun skrev, hun vil undre sig meget, hvis hun ikke så dig ind i Folketinget for det næste... Ja, okay. I fremtiden på et tidspunkt i hvert fald. Okay, hold da op. Det er jo noget, at ansvar lige op til. Nej, altså man kan sige... Jeg har det faktisk oprigtigt sådan, at nu går jeg 2.G, og det er det, jeg tænker på og hygger mig med det. Og jeg synes, at politik er interessant, og jeg synes, det er interessant at snakke om, hvordan er det, vi vil have vores samfund bevæger os henad. Mm. Og det vil også undre mig, hvis jeg lige pludselig stoppede med det. Men der er jo rigtig, rigtig mange forskellige måder at engagere sig i politik. Ja. Man behøver jo slet ikke at være medlem af Folketinget for at have politisk indflydelse, for eksempel. Eller sidde i borgerrepræsentationen i København, eller hvad det nu kan være. Det kan også være, at man kommer ind i en NGO og får indflydelse igennem det. Så der er mange forskellige muligheder. Men det er ikke, altså jeg ved, jeg får tit spørgsmålet, er du så vores fremtidige statsminister? For det gør man, når man er ung og aktiv i politik. Desværre, synes jeg. Faktisk, jeg synes, det er et lidt ærgerligt spørgsmål. Og det, må sige, altså, det kan man jo ikke tage stilling til. Nej. Og jeg har ikke nogen ambition om, at jeg skal være statsminister på et eller andet tidspunkt. Men så længe jeg synes, det er sjovt, og så længe jeg synes, der er ting at kæmpe for, så bliver jeg ved. Er det ikke bare, altså undskyld, er det ikke bare sådan lidt beskedent svar, er det ikke det? Altså er alle, der er med i politik, har de ikke en eller anden ønske om at få noget magt? Altså det er vel derfor, man også gør det, tænker jeg. Det må være en stor del af det. Nu er jeg så lidt Søren Pind snakket om det. Indflydelse, og man indflydelse. Vi er jo så glade for at tale om magt i modtaget. Danmark. Ja, okay, indflydelse. Det er også meget socialdemokratisk svar, kan man sige. men jo, så indflydelse, lad os bare sige det så. Jo, selvfølgelig. Og det er meget vigtigt for mig. Og det er det, som der har drevet mig hele vejen igennem. Mm. Der er også helt seriøst, der er mange, der melder sig ind i DSU og Danske Skole, og på grund af det sociale og fællesskaber. Ja. Det er selvfølgelig også en del af det. Men for sådan en til mig, så er den overordnede drivkraft indflydelse. Mm. Og man er med til at præge nogle ting. Mm. Så jo, selvfølgelig. Men der er forskel, synes jeg, på at sige, at jeg synes, det er fedt at søge og få indflydelse, gribe ud efter indflydelse, og se, der er noget konkret, der bliver ændret. Mm. Og så sige, at man skal være politiker på et eller andet tidspunkt. Ja. Om det er et beskedent svar, jo, måske, men det er vigtigt at være beskeden. Det synes jeg, det er en fin evne. Det er godt. Det er godt nok.